I udviklingen af fremtidens plejehjem, der stod der sådan ret hurtigt klart, at vi vil gerne have et orangeri. Vi vil godt give vores beboere den her fornemmelse at kunne sidde i en have på en terrasse, uden alt bøvlet med regn og vind og blæst osv. Jeg har faktisk aldrig sådan lige tænkt over, at det overhovedet var muligt, for der er jo rigtig mange planter i vores plantevæg, og hvordan gør man lige det? Men vi fandt så ud af, at det kunne egentlig sagtens lade sig gøre. Og så giver den faktisk rigtig godt indeklima. Alle folk, der kommer ind i det her rum, de skal ind og mærke lige med det samme. Fordi lige i det øjeblik, de ser den, så antager de, at det er kunstige planter. Og det næste, de gør, det er at gå hen og mærke på den. Og så kan jeg jo med glæde sige, at det er altså en rigtig plantevæg. Og det overrasker dem. Vedligeholdelsen er pærenem. Vi tænker faktisk ikke over den. Altså, den står og vander sig selv, og den står og gøder sig selv, og der kommer en person fra firmaet en gang imellem og piller de væsentlige blade af. Dem har der nu i øvrigt ikke været særlig mange af. Og så justerer måske vandingen, eller hvad det nu er, der skal til. Jeg tænker ikke på vedligeholdelse overhovedet i en dagligdag.